Det, vi skal tale om i dag, er digitale skillelinjer eller digitale forskelle. Og hvis man skal se på, hvordan man kan definere det begreb, så må man sige, at mest enkelt så handler det om forskellen mellem dem, der har adgang til digitale teknologier og dem, der ikke har. Og digitale teknologier, det er altså medier, der er født digitale, og der taler vi specielt om computer, internet og mobiltelefon. Men fordi at andre medier, der ikke er født digitale, også i dag i stigende grad kan blive digitale, så er det et meget omfattende begreb, der også kan omfatte de ældre medier som tv og radio. Mere udbygget, så kan man tale om, at digitale skillelinjer eller digitale forskelle, de handler ikke kun om, hvem der har adgang til og hvem der ikke har adgang til digitale teknologier, men også om, hvorledes man anvender de her digitale teknologier og forskellene i anvendelse. Og endelig kan man mere komplekst gå endnu videre og tale om, hvorvidt man i definitionen af digitale forskelle skal fokusere på den teknologiske dimension, eller man også skal fokusere på det, som de her teknologier kan, nemlig at de kan give adgang til kommunikation. Hvis vi ser først på udgangspunktet for, hvorfor det overhovedet er blevet et vigtigt forskningsemne, og hvorfor også det er blevet et vigtigt debatemne i den offentlige debat, at tale om digitale skillelinjer eller digitale forskelle, jamen så er udgangspunktet, at i dag så er adgang til og anvendelse af digitale medier, det er afgørende for, at vi kan klare os både økonomisk og socialt og politisk. Og det betyder, at hvis der er forskel imellem vores adgang til og vores anvendelse af digitale teknologier, jamen så betyder det faktisk også noget for andre sektorer af samfundet og for andre måder at fungere på, ud over det lige at bruge medierne. Men sådan har det ikke altid været. Hvis man går tilbage til mine forældres generation for eksempel, de er vokset op i mellemkrigstiden, og det vil sige, at de tilhører det, man ofte kalder en filmgeneration. Om du så meget film, eller du så lidt film i mine forældres ungdom, og da de blev voksne, det havde sådan set ikke så stor indflydelse på, hvilket arbejde de kunne få, og hvilket liv de kunne leve. Går vi til min egen generation, så må man sige, at jeg tilhører det, som ofte bliver kaldt en tv-generation. Der blev tv i min barndom og ungdom det store medium, og igen må man sige, at om min generation så meget tv eller så lidt tv, det havde ikke den store indflydelse på, hvad vi senere kunne blive i livet, eller hvad for nogle typer af uddannelser vi kunne få, eller hvordan vi kunne leve vores liv. Sådan er det ikke i dag. I 2005 der udgav den europæiske økonomiske samarbejdsorganisation OECD en meget omtalt rapport, som hedder Definition og valg af centrale kompetencer. Det var resultatet af et stort udvalgsarbejde, hvor man forsøgte at kortlægge, hvad er det for nogle grundlæggende kompetencer, som europæere i dag har brug for at kunne klare sig i det 21. århundrede. Og OECD kom frem til, at der er tre grundkompetencer, som er helt afgørende. Det er, at vi kan anvende redskaber interaktivt, at vi kan samarbejde i heterogene grupper, og vi kan handle selvstændigt. Og hvis man ser på i hvert fald de første to af de her, så må man sige, at de har et digitalt grundlag. Fordi at hvis vi skal kunne samarbejde i heterogene grupper, jamen det er jo ofte grupper, som vi får adgang til at kommunikere med, uden at vi har mulighed for at lige se dem ansigt til ansigt. Og der betyder de digitale medier rigtig meget. De digitale medier er grundlaget for, at vi kan kommunikere, for at vi kan arbejde interaktivt, som var den anden grundkompetence, der blev nævnt. Og endelig kan man også måske sige, at digitale medier i stigende grad er afgørende for, at vi også kan handle selvstændigt, som var den tredje grundkompetence. Og det skyldes, at digitale medier gør det muligt, at vi kan håndtere forskellige former for tegn. Og tegn er altså ord og tekst og tal og billeder og lyd, som de her teknologier kan fæstne og gør det muligt at udveksle og kommunikere. Og dermed er de digitale teknologier ikke kun med til at transportere information fra sted til sted, de er også med til selv at definere, hvad det er for nogle typer af kommunikation, vi kan have. Og igen, som jeg sagde lige før, så er det teknologier, som gør det muligt at kommunikere på tværs af tid og rum. Og det ved vi jo alle sammen i dag.
der tales der rigtig meget om globalisering og om globalt samarbejde og global konkurrence. Og det vil sige, at når vi taler om de her grundkompetencer, så bliver de digitale medier meget afgørende for, hvad vi kan. Man kan nemlig sige, at digitale medier i dag er videnssamfundets katalysatorer. Det er de, fordi at de er afgørende for de økonomiske muligheder, vi kan have, for de politiske muligheder, vi får, og for de sociale muligheder, vi har. De økonomiske muligheder, jamen vi kender jo alle sammen eksempler på, hvorledes hvad der sker på børsen i Tokyo, det bliver lynhurtigt oversat og overført til de andre børser og får indflydelse på millioner og milliarder af menneskers liv. Det er først og fremmest internettet, der har gjort det her muligt, og det ved vi jo i dag, at det er noget af det, som har meget, meget stor indflydelse på vores økonomiske muligheder. Politiske muligheder, jamen der ved vi jo også, at medierne har altid spillet en meget stor rolle for den politiske diskussion i et samfund. Det, der sker i dag, og det er ikke kun internettets skyld, men det er også i høj grad den mobile kommunikation, der gør det muligt, det er jo, at man kan distribuere kommunikationen meget mere, end man kunne tidligere. Det er meget vanskeligere i dag at censurere og regulere kommunikation på tværs af forskellige steder, end det har været tidligere. Og derfor så bliver de digitale medier også meget vigtige katalysatorer for politisk debat, politisk kamp, politisk dialog. Og endelig må man jo sige, at de digitale medier i dag er meget afgørende for, hvilken type af arbejde vi kan få, hvilke type af uddannelser vi har. Og jeg skal huske at sige, at det her er altså ikke kun et spørgsmål om den kreative klasse, der sidder med en mobiltelefon i den ene hånd og internettets opkobling i den anden hånd, eller måske endda i samme hånd. Det her det handler altså om alle mulige mennesker. Det handler også om socioassistenten, som skal kunne taste information ind på sin PDA. Det handler om smeden, der skal kunne komme i kontakt med sin arbejdsgiver osv. osv. Så de sociale muligheder, det at vi kan anvende og få adgang til digitale medier i dag, er rigtig, rigtig afgørende for store dele af befolkningen i mange dele af verden. Jeg sagde, at den mest enkle definition på digitale forskelle er, hvilken adgang man har til de her teknologier. Og hvis vi starter med ligesom at se på de her adgange og se på, hvordan de fordeler sig, så kan man jo selvfølgelig starte med os selv i Danmark. Og vi er rigtig godt med, når det gælder adgang til digitale teknologier. 89 af danskerne mellem 16 og 74 år har adgang til internettet i hjemmet, og 83 af os har det via bredbånd, hvor vi jo altså kan uploade og downloade rigtig store datamængder. Der er selvfølgelig også nogen, som ikke har internetadgang, og spørger man dem om, hvad der er grunden til, at de ikke vil have det, jamen så angiver kun 5% af dem, at det har noget med prisen at gøre. Vi er også alle sammen rigtig koblet op i forhold til mobiltelefoni, og der er kun 4% af danskerne i dag, som ikke har en mobiltelefon. Så når det gælder adgang, jamen så er vi meget langt fremme. Vi hører til de digitale pionerer i de nordiske lande, og Danmark er godt med. Går vi videre ud i verden, jamen, så kan man se, at i EU der er det omkring 2/3 af husstandene, der har adgang til bredbånd, hvor det var 80% i Danmark. Og 87% af borgerne har en mobiltelefon, og Danmark er det 93%. Meget interessant så er den her fordeling mellem, hvad vi ser i EU globalt eller generelt, og hvad vi ser i Danmark, den mimer lidt det, vi kender fra USA. Vi tror måske nok, at USA det må høre til det teknologiske allermest avancerede, men det, som er interessant ved sådan et land som USA, og derfor jeg fremhæver det, det er, at der er meget store digitale forskelle mellem land og by. Dem, som er allermest digitalt opkoblede, de bor i de store byer langs østkysten og vestkysten. Og nogle af jer har måske set kort over lysene i Nordamerika. Og hvis man ser, hvor de store byer er, det er jo også der, hvor man kan se lysene fra rummet, så mimer det utrolig godt der, hvor der er meget høj frekvens af adgang til de digitale teknologier. Mens hvis du kommer ud i Midtvesten, jamen så er der bare rigtig dårlig adgang. Og det siger også noget om, at vi kan altså ikke bare tage land for land. Vi må også se på, hvorledes det bliver distribueret internt i de forskellige lande. Hvis vi går lidt videre og ser på ikke kun hvem, der har adgang til digitale teknologier, men også meget vigtigt, hvorledes de digitale teknologier bliver anvendt. Så begynder der at tegne sig et lidt andet billede, hvor Danmark måske ikke er så helt, kan man sige, enkel
og entydigt, som det gælder ved adgangen til de digitale teknologier. 3/4 af os bruger computer hver dag. Det er rigtig mange. Og over halvdelen af os synes, at vi lærer noget, når vi går på nettet. Over halvdelen af os synes også, at det er helt enkelt at bruge nettet, så vi kan downloade software, og mange af os sender billeder via mobiltelefonen for eksempel. Men går vi til de dele af befolkningen, som bruger de digitale teknologier mere aktivt, så er det langt, langt færre. Og når jeg siger mere aktivt, så er det for eksempel sådan noget med, at man selv for eksempel skriver et indlæg på en blog, eller er med til at programmere, altså det vil sige der, hvor man selv som bruger har størst kontrol over det indhold, som bliver produceret. Og den fordeling mellem, at der er rigtig mange af os, der bruger de digitale teknologier til at anvende indhold, som andre har skabt for os, over for en minoritet, som meget aktivt selv bidrager med indhold, man selv har skabt. Det er en fordeling, som den danske medieguru, der hedder Jacob Nielsen, meget fint har kaldt 90-9-1-fordelingen. Altså det vil sige, at 90% af os er dem, som bruger det, andre måske har lagt op for os, mens der kun er 1%, som er meget aktiv med selv at bidrage til den digitale kommunikation. De procentsatser ændrer sig helt sikkert over tid, men problemstillingen er stadig relevant, at der er meget stor forskel på anvendelsen af at være meget aktiv med selv at have rådighed over det indhold, som man skaber, og så at bruge indhold, andre har skabt. Går vi lidt videre ud i verden og ser for eksempel på Europa, jamen, så må man sige, at der er også forskelle. Igen er Danmark, kan man sige, i front sammenlignet med Europa bredt set. Men der, hvor det måske bliver rigtig interessant, det er, hvis vi går til for eksempel Afrika. Afrika er et kontinent, som af mange forskellige politiske grunde aldrig fik en reel infrastruktur, når det gælder fastnettelefoni. Det har mobiltelefonen rådet bod på, kan man sige, på den måde, at mobiltelefonen er gået ind og har på en måde skabt en kommunikationsinfrastruktur, hvor der jo altså ikke var en kommunikationsinfrastruktur med fastnettet i forvejen. Men ikke nok med det. Fordi der ikke var en infrastruktur i forvejen, har man også i en vis forstand kunnet udvikle uhildet nye måder at bruge mobiltelefonen på, nemlig for eksempel i mange afrikanske lande som bank, på måder, som er mere avanceret end det, vi ser i Europa. Så der er altså nogle, kan man sige, digitale forskelle mellem et Afrika, et kontinent, som vi ofte tænker på som et udviklingskontinent, overfor et meget udviklet kontinent som Europa. Men der er det altså interessant at se, at i nogle sammenhænge og med nogle former for anvendelse, jamen der er Afrika meget i front. Det, som selvfølgelig er det store spørgsmål, det er, nu har jeg talt om digitale forskelle i adgang og i anvendelse, men det store og vigtige spørgsmål, det er selvfølgelig, er det her et spørgsmål om tid, før så vil de her forskelle være udlignet. Og igen kan det være nyttigt, at vi prøver at holde fast i den forskel, jeg talte om tidligere, imellem adgang og anvendelse. Hvis vi først ser på adgangen, så må man sige, at statistikken, den statistik, vi kender bedst, der indsnævres forskellene gradvist ind til et vist punkt. Og det ligner sådan set det, vi kender fra andre kommunikationsteknologier. Det er, at på et tidspunkt, jamen, så er der nået sådan nogenlunde et mætningspunkt for adgangen. Og dem, der ikke har det, det er enten fordi, de ikke har råd, eller fordi, de ikke vil. Og der ser vi altså en gradvist tilnærmelse i Europa blandt andet, sådan så at dem, der måske var de første til at få fat på de nye digitale teknologier, de bliver efterhånden indhentet af andre dele af befolkningen, og det gælder for eksempel de uuddannede og den ældre del af befolkningen. Så i dag har vi i Europa i høj grad en gruppe af ældre, som også i høj grad er aktive på de digitale medier. Men vender vi os så imod forholdet omkring anvendelse, så må man sige, at så ser billedet knap så enkelt ud. De digitale forskelle ser ikke ud til umiddelbart at blive udlignet, når det gælder anvendelse. Og det skyldes primært to forhold. Det skyldes for det første, at selve, hvad kan man sige, mediemiljøet
bliver mere og mere komplekst. Der bliver flere teknologier, og der bliver flere anvendelsesformer. Og det betyder, at det bliver sværere at overskue, hvad man kan med de forskellige medier, og navnlig hvad man kan med de forskellige medier i sammenhæng. Så selve mediekompleksiteten gør, at det kan blive vanskeligt, når det gælder anvendelse, og ligesom på en eller anden måde få udlignet alle de her store forskelle, vi har set demonstreret hidtil. Men der er også et andet vigtigt forhold, som gør sig gældende, og det er, at som jeg startede med at sige, og som OECD har dokumenteret, så er de digitale teknologier fuldstændig afgørende for vores kompetenceudvikling. Og der er stigende krav til, hvad vi skal kunne ved hjælp af digitale medier i dag, hvilke typer af kommunikationsformer vi skal kunne i dag. I dag er det ikke nok, at man bare kan svare på en e-mail og sende den videre. I dag er det også i høj grad vigtigt, at vi kan begå os på sociale medier, vide, hvad vi kan sige, og hvad vi ikke kan sige, hvad vi kan gøre, hvad vi ikke kan gøre osv. Og som vi også ved, så er det også meget vigtigt politisk at vide, hvad det er, man kan gøre for måske i nogle dele af verden at omgå regulering og så videre, sådan så man kan bruge medierne på den måde, man gerne vil. Så når det gælder anvendelse, så må vi sige, at der ser det ikke ud til umiddelbart, at vi er i mål med at udligne de digitale forskelle. Og det er utrolig afgørende for den måde, vi kan se på samfundet fremover. Og hermed er vi fremme ved det, som måske er det mest afgørende, og det, som jeg vil slutte med, nemlig de digitale udfordringer, der ligger for vores del af verden og store dele af verden, nemlig hvorvidt vi udvikler de digitale kompetencer fremover. Og der er der altså ikke nok med, at vi alle sammen har en PC eller har en mobiltelefon i hånden. Der handler det også i høj grad om at få adgang til at lære, hvorledes vi bruger teknologierne, sådan så de kan blive til egentlige kompetencer. Det, der nemlig er sagen i dag, det er, at ser vi bredt ud over det teknologiske og digitale landskab med brugernes perspektiv, så er de mest aktive og de mest avancerede brugsformer, det er faktisk det, vi finder i fritiden. Mens at de smalleste brugsformer, også der, hvor det måske ikke er så avanceret, det er ofte det, vi finder i arbejdslivet og i uddannelserne. Og derfor så ligger der en meget, meget vigtig opgave i uddannelsessystemet til at tage stilling til og udvikle måder, hvorpå man kan omskabe det at være aktiv i fritiden og opøve digitale ressourcer til egentlige kompetencer. Fordi hvis man skal lave den transformation fra, at man er meget aktiv, til at man også ved systematisk, hvad man har med at gøre, så kræver det, ligesom alt muligt andet, øvelse, øvelse, øvelse. Og der er uddannelsessystemet stadig, som det altid har været, den vigtigste arena for den læreproces. Og det betyder, at vi fremover kommer til at tage endnu mere konkret stilling, end vi hidtil har gjort, til det, som jeg startede med at tale om som den tredje definition af digitale forskelle, nemlig om det er vigtigt, at vi i den her uddannelsesproces fokuserer på adgang til teknologier, eller om vi også, lige så vigtigt, har fokus på, hvorledes vi opøver kompetencer med hjælp af de her teknologier, så vi kan kommunikere og så vi kan minimere de digitale forskelle fremover.